Jamen, jeg hedder Frida Frost og er formand for Ingeniørforeningen, har været det igennem 3 år nu. Jeg har deltaget her på INSEAD på bestyrelsesuddannelsen, fordi jeg egentlig gerne både vil have ny læring på, hvordan kan man gøre ting bedre og anderledes, men egentlig lige så meget for at dele mine erfaringer med andre ligesindede og få gode råd og vende ting, som man jo har brug for. Inspiration og ny energi til at blive ved. Jeg synes, jeg er blevet bekræftet i rigtig mange ting, som vi gør godt. Og så har jeg også fået nogle gode idéer til, hvad kunne vi egentlig også bruge i vores bestyrelsesarbejde. Og som formand er det rigtig vigtigt, synes jeg, at hele tiden at prøve at forbedre og optimere. Og det synes jeg er ansvarlig for, og derfor synes jeg også, at det giver rigtig god mening at blive klogere på et område som bestyrelsesarbejde.